tanker, som jeg tror er dybere eksistentialistiske, men som i virkeligheden bare er noget vrøvl. Ikke kun klokken 4 om natten kan jeg ligge i mit soveværelse, stirre ud i luften og begynde at tænke, hvis man får firkantede øjne af at se fjernsyn, får man så grimme ører af at høre Johnny Madsen? Kommer man til at grine, hvis man vasker sig under armene med kildevand? Hvis jeg åbner en butik i en iglo, er det sådan en iskiosk? Hvis en nære bliver rigtig god til karate, får han så det hudfarvede bælte? Er ordblinde mænd dårlige elskere, fordi de ikke kan finde G-punktet? Hvis en juveltyv er meget filosofisk, har han så mottoet Carpe Diadem? Lugter fiskefisse af menneske? Er gynækologuddannelsen baseret på misinformation? Hvis man hælder varmt vand på et får, kryber det så? Hvis man dør på en overlevelsestur, får man så pengene tilbage? Hvis en plastikkirurg har meget høje priser, kan man så kalde ham pattedyr? Hvis en høne tager LSD, lægger den så påskeæg? Og hvis den er meget narcissistisk, lægger den så spejlæg? Hvis en høne parer sig med en brandhane, får de så grillkyllinger? Hvis Ringenes Herre var foregået i Afrika, havde troldmanden så hed Ugandalf? Hvad hed Irland før kobbertiden? Hvis et æggeur fortæller, hvornår æggene er kogt længe nok, hvad gør et Bornholmer så? Og hvem har brug for det? Hvis man slår seksualundervisning og håndarbejde sammen, vil det så hedde håndjob? Hvis man skal fortælle folk, at man er blevet omskåret, skal man så være hudløst ærlig? Hvis et par siamesiske tvillinger bliver lamme, skal de så sidde i køresofa? Og sidst men ikke mindst, hvis man skal lege gemmeleg med Jason Watt, skal man så råbe, "You can hide, but you can't run!" Kun klokken 4 om natten.